Åbent skab, Rasmus. Vi skal bedømme gyserbøger kun på deres omslag. Jeg ved ikke, om jeg tør at læse gyser. Hvad sker der? Vi skal tilbage til fremtiden, Rasmus. Ellers sagt, du har sgu allerede en kæreste. Gode og dårlige erfaringer med den seksuelle debut. Vi skal spise the hottest chili in the world. Altså egentlig, så må man jo ikke bande bøger. I det mindste, så ved han ikke, at jeg har haft hans tandbørste op i røven. Men det er sjovt alligevel. Rigtig sjovt. Jeg kan godt lide at læse fodbold i ferien, drenge. Reducto! Hvis min mor eller far fandt den her bog i min taske, så ved jeg ikke, hvad jeg skulle sige. 1, 2, 3, wow, mand, det så for vildt ud! Nej, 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 nej! Det går viralt, Olli! Du fik det, ikke også? Olli, vi er nødt til at tage den igen. Nej, Olli, kom!